Nu vil jeg lige vise jer, hvordan vi ryger vores ål. Vi sælger dem i 8 timer, og vi ryger dem i cirka 6 timer. Og for at man kan se, om ålen den er nok, så kan man se her, når man lige trækker skindet af her, og så skal de gerne kunne smelte heroppe i benet, så man kan mærke, at benene de går fra hinanden. For at vi får en ensartet kvalitet, så er det vigtigt, at de får en høj varme. Men ikke for høj varme, så den kommer op og ligger på en 75 til 90 grader. Sådan så at fedtet de ikke kommer til at løbe hernede i halen. Men for at få en god ensartet kvalitet, og man kan skære den, så skulle den gerne være sådan, at den bliver dejlig rød i kødet. Den skal gerne være. Se, nu skiller vi det lige af her. Så tager vi lige et stykke væk der. Og tager sidestykket fra der. Og kører lige ned langs med benet her. Langs med filéen her. Så kan man lige trække det skindet af her, så den slipper. Og der kan vi se, hvor dejligt rødt ålfiléen den ser ud. Så kan man få den til nogle, skærer man lige ud i nogle stykker her. Sådan.